så er der store nyheder fra Cloud Collect. Vi har netop lanceret version 4.0, og alt synes måske at ligne de tidligere versioner, men der skal ikke tages fejl. Det her det er den største opdatering, som vi til dato har lanceret. Vi har simpelthen valgt at starte forfra og bygge systemet op fra grunden, og det har resulteret i meget store hastighedsforbedringer, og så er der også en del nye funktioner, som vi har lanceret. Den største funktion, som er lagt ud nu, det er altså sager. Altså menuen sager, den har også været der tidligere, men nu kan man følge med i de inkassoretlige skridt, som vi tager, både udenretlig inkasso og indenretlig inkasso, altså det vil sige de skridt, vi tager, inden vi går i fogedretten, og dem vi tager, hvis sagen skulle ende i fogedretten. Det skal jeg demonstrere lige om lidt. Så kan man også her se en lille forsmag på, hvad der kommer i den næste version. Og det er altså, at man får mulighed for at lave en note på hver skyldner. Og det kan både bruges internt i virksomheden, altså hvis I er flere om at bruge Cloud Collect, så kan I skrive til en anden, eller man kan bare lave en note til sig selv. Og den note vil altså kunne ses af os, hvis man ønsker det. Så når sagen går til inkasso, så kan vi se, hvad der er skrevet. Men det er ikke det, jeg skal demonstrere i dag. Lige i denne her video, der vil jeg kort vise, hvordan man starter rykkerprocesserne. Det gør man som altid ved at trykke på knappen her. Så starter processen. Ligesom man kan se, at kravet herover at der er sendt en venlig påmindelse her, så er der så også sendt en venlig påmindelse i det her tilfælde. Og herude, hvis man åbner i detaljerne, så kan man se brevene, altså de breve, der er sendt her, der er sendt den her venlige påmindelse. Hvis man går herop og kigger på det her krav, så kan man se, at det er forældet. Og det er jo ikke så godt. Det er jo det, der sker, når der er gået 3 år fra, at man skulle have haft sin betaling. Så der skal man jo slet ikke nå til. Så er der ikke mere at gøre, hvis det forælder. Der er også mange andre grunde til, at man skal sørge for at få fulgt op på det her. Blandt andet, at skyldner kan gå konkurs, virksomheden kan blive tvangsopløst, og så videre. Så det er en kær opfordring til at gøre noget ved det her. Hvis rykkerprocessen så ikke resulterer i betaling, så sker der jo det, at sagen bliver sendt til inkasso. Og når det sker, så bliver kravet jo flyttet herfra og bliver lagt herned. Og her kan man se et eksempel på en af de sager, som er blevet sendt til inkasso, og man kan altså følge med i status. Så når vi herinde på kontoret opdaterer status, så vil det fremgå af Cloud Collect. I det her tilfælde kan vi se, at man afventer altså, at vi ligesom starter sagen op, altså afventer vores gennemgang. Og så igen kan man gå herud og trykke på vis detaljer, og så se lidt flere detaljer om sagen, altså et sagsnummer. Man kan se, om skyldner skulle have sendt en indsigelse til os, om der er et fundament for sagen, det vil sige, om fogedretten har anden påtegnet betalingspåkravet. Det er også det, man siger, der er afsagt en dom for kravet. Og så endelig, om der er blevet gjort udlæg i noget. Altså når jeg afhører en skyldner i fogedretten, så kan jeg jo typisk godt finde på at tage sikkerhed i nogle aktiver, eksempelvis en bil eller et hus, og det vil så fremgå her. Og der er det jo igen, at det er vigtigt, at man er den første, der får sendt sagen videre i fogedretten, fordi den, der først gør udlæg i skyldners aktiver, har bedst ret til de aktiver. Når vi så har inddrevet pengene, så vil vi føre beløbet over på klientens konto, og så vil sagen blive flyttet herover i den menu, der hedder lukkede sager, og så er vi jo færdige med sagen. Så enkelt er det. Og hvis I har nogle forslag til forbedringer eller spørgsmål, så som altid er man velkommen til at ringe på vores telefonnummer her 66 80 40 40, eller skrive en mail til os på info@cloudcollect.dk.